Hej til YouTube. I dag der vil jeg vise, hvordan man installerer Zombie Fly mod til Minecraft. Så lad os gå i gang. Vi går ind på internettet her. Så har jeg ligger jeg et link til det her i beskrivelsen. Og så, ja, så kan I så bare gå ind og downloade det. Sådan der ser Zombie Fly mod ud. Men det virker så bare ikke på den her computer, men jeg har en anden computer, hvor det virker på. Zombie Fly mod, der er en video der, hvis jeg gerne vil se, hvordan det fungerer. Jeg kan desværre ikke vise, hvordan det fungerer, men I klikker her, downloader, og så venter man. Kommer ind på AdFly. Det skal I sådan set. Ja. Og så ship ad, og så downloader den ellers hernede. Og jeg har jo gang i jeg har fået det på den anden computer, så ja. Men nu downloader jeg lige det her. Det virker nok ikke bare. Men jeg kan da forsøge. Okay, jeg flytter det til mit skrivebord. Det har jeg det bedst med. Og så skal I så klikke sådan her. Højreklik. Kør som administrator. OK. Ja. Og så venter I. Yep, så kommer det her. Jeg tror jeg faktisk det virker på min computer. Men så kommer det her. Constraint to installation. Og så lige om lidt, så kommer det her frem. Og så det som før. Okay. Det her, det er hvordan du vil komme til at flyve. Hvordan vil du flyve? Jeg vil i hvert fald flyve på F. Og flyve op, det er normalt, jeg flyver på mellemrum. Space. Der. Og så har vi fly down, det er shift. Den har vi der. Og speed modifier. Den har vi, der bruger jeg R. Run. Og så det hernede, I kan ændre, hvad der skal stå oppe i højre hjørne heroppe. Hvad der skal stå deroppe, når I har fået slået til. I kunne skrive fly. Eller I kunne. Og så kan jeg gøre det som mig. Jeg gør sådan her. Smiley. Og så download install. Og så jamen, så skulle man gerne begynde her nu. Ja. Og I skal ellers køre som administrator, ellers det dur det ikke. Det er det, jeg har fået. Se, og så kommer der Zombie mod installeret successful. Installer will now close. Okay, sådan. Og så virker den til Minecraft. Det er det. Vi ses YouTube. Hej.